Det, der undrer mig, det er, at man hele tiden siger, at det risikerer at komme til at koste liv. Fordi faktum er, at hver eneste år, så er der et sted mellem 1.000 og 2.000 danskere, der dør af influenza. Jeg har aldrig set en sundhedsminister, jeg har aldrig set en statsminister stille sig op på ølkassen og sige, nu skal vi passe på, lige om et øjeblik dør der 1.500 mennesker i præcis den samme målgruppe. Jeg har aldrig hørt det. Vi er så nødt til at kommunikere tingene anderledes, hvis det her verdensbillede, det skal hænge sammen. Coronavirus er en lille smule farligere end almindelig influenza. Den smitter noget lettere og har en dødelighed, der måske ligger en lille smule over almindelig influenza. Det er der, den ligger. Cirka 90% af alle danskere, der vil få en coronavirusinfektion, der vil man næsten ikke mærke noget. Så der er stor sandsynlighed for, at de her personer er døde af deres grundsygdom i stedet for, og at coronavirus bare er konstateret ved en tilfældighed.